Gå amok i tanks, fly og helikoptere og forbered dig på Battlefield, som du aldrig har set det før. Christian har testet Battlefield Heroes til PC. I kampen mod piratkopiering er det nødvendigt at tænke kreativt. EA er nu gået så langt, at de giver deres spil væk gratis for at undgå, at folk stjæler dem. Du springer ind i Battlefield Heroes ved ganske enkelt at logge ind på en hjemmeside og downloade et browser-plugin. De gratis spil har altid en udspekuleret bagside. Enten spiller man mod folk, som betaler for at få en fordel, eller også skal man punge ud for at få adgang til de mere alvorlige aspekter af spillet. Battlefield Heroes er nyt på det vestlige marked, i det vi ikke bliver snydt. Det er useriøst, simpelt og ufatteligt vanedannende. Som en gemen nasserøv har jeg i første omgang svært ved at brokke mig over noget, som er gratis, men Battlefield Heroes er samtidig fantastisk godt skruet sammen. Man føler, at man spiller Worms i real time og bliver hurtigt grebet af de simple koncepter, som spillet med 3 klasser og den nedskalerede hybrid af Team Deathmatch og kontrolpunkter essentielt er. Når man starter spillet og har skabt sin første figur, så er hans navn og rang bundet til den klasse, du har valgt, og et ubestrideligt lækkert niveau af tilknytning mellem dig og dit alter ego udvikler sig. Gennem spillet får man point, som kan bruges til at opgradere figurens færdigheder og våben, indtil man har skabt en sand dræbermaskine. Dine færdigheder skal du samtidig kunne bruge effektivt, så selvom man kunne ane et forfald til ybersoldater, som tværede noobs bare ved at se på dem, komplementerer de mange opgraderinger dit gode spil frem for at erstatte det. Når man først har brugt den tid og interesse, det tager at gøre sin soldat god og stærk, sker der noget, som sjældent sker i spil. Man bliver en lille smule forelsket i, hvor sej man er til at tæve de andre spillere. Og det er her, i narcissismens greb, man bliver nødt til at gribe efter sit visakort, for man begynder at ønske, at det sidste dit kill ser er dig med en fed hat. Dine penge går kun til at give dine figurer nyt tøj på. Resultatet er samtidig, at mange af dine fjender skiller sig ud, og hvis du støder på en, som har slået dig ihjel før, genkender du ham prompte. Den samme skaldede kommando pillede mig gang på gang ned, men når jeg så hans blege fjæs glide ud af skyggerne, ændrede den klassiske deathmatch-arena sig til en klapjagt. Det er en genial måde at lokke penge ud af folk på, for det er fuldstændig unødvendigt for selve spillet, men det svarer lidt til at købe blomster til kvinden, du elsker. Det har ingen praktisk værdi, ingen retfærdiggørelse over for det, du ønsker at få ud af det, men det skal nok udløse et smil, og i Battlefields tilfælde langt bedre teabagging. Det karikerede univers er en smuk blanding af fjol og romantisering af 2. verdenskrig. De to sider, royalisterne og nationalisterne, spejler hinanden og omrammer det enkle gameplay i kraftige farver. På samme måde holder lydene og manglen af blod alvoren på afstand, og dine drab og dødsfald bliver modtaget i respekt og sjov i stedet for teenagevrede og sved. Afslappet gaming er karakteriseret ved at være let at gå til, og Battlefield Heroes har fjernet alt den bøvl, som ellers skal afskrække folk fra at tage skridtet ud på en server. En intelligent matchmaking koger dit valg ned til at trykke på en knap og vente. Selvom det indimellem sker, at min supersoldat Hermann Krieg ikke kan finde en værdig server, fordi ingen tør gå op imod ham, står den uerfarne kommandosoldat Mark Bagel klar til at finde de svage server, og underholdningen kan fortsætte. En af de vigtigste grunde til, at spillet er så godt, er, at når det er gratis, bliver udviklerne nødt til at skære alt det overflødige fra. Utallige baner, kompliceret gameplay og oceaner af udvidelser er kun skabt for, at man føler, at man får noget for pengene. Når spillet er gratis, bliver der skåret ind til benet, og man får leveret en ren spiloplevelse.